hvad der skal til for at undgå en stress i julen? Hej, jeg hedder Lone. Hej, jeg hedder Lena. Vi har inviteret dig og alle dem omkring dig til en inspirationsaften under temaet Mindful Christmas. Og det har vi gjort, fordi at vi selv har oplevet det her med, hvordan julen kan gå ind og blive stresset og hektisk, og vi løber rundt for at sørge for, at alt det bliver så godt, som det overhovedet kan. Og i alt det her, der glemmer vi faktisk os selv. Vi glemmer det her med, at vi også skal huske på, det er hjerternes fest. Og vi skal have det rart, og vi skal hygge os med vores nærmeste. Så kommer du til Mindful Christmas på mandag, så giver vi dig alle redskaberne og værktøjerne til at komme i mål med en jul uden stress. Fordi et stresset hjerte, det er ikke et glad hjerte. Et stresset hjerte er ikke et rummeligt hjerte. Det er din jul. Det er dit hjerte. Ses vi? Meld dig til hernede under.